Hej igen. Hej. Jeg skulle vise, hvordan man lagde det der make op på. Se. Ja. Så kan du så bruge det der spejl, så kan du bruge det her. Ja. Goodie. Nå. Først så er jeg sådan der bruncreme på, fordi ja, det gør man bare. Eller det gør jeg bare. Der er sådan noget urent noget brun, så i huden ikke op. Nå, men ja. Som I kan se, der har jeg lagt sådan en mørk en her først, og så sådan en lys en her. Det er ikke så kønt igen, men ja. Altså jeg starter. Her har vi den her igen. Starter jeg med at blande de to lyse sammen. Altså den ene er lidt mørkere lys end den anden. Og det gør jeg så herinde. Nu bliver det ikke lige så kønt. Gud, hvor er det svært, mand. Så, det var så den lyse. Så tager den mørke del herover. Og der tager jeg så kun den mørkebrune her. Altså man kan selvfølgelig også gøre det med andre farver. Nu er det bare lige de farver, jeg synes er kønnest. Man kan jo selvfølgelig bruge alle de farver, men bruge lige den farve, man vil jo. Ja. Nu gør jeg det sådan hurtigt her, men jeg derude kan nok gøre det pænere. Ja. Det er bare sådan en lille. For at vise mig, hvordan man gør. Ja. Og Lærke, hun sidder og lægger make op på selv nu. Det er nok bare ikke sådan lækkert. Godt. Så har jeg sådan set øjnene. Det er egentlig mega hurtigt at lave. Ja, og nemme. Hvis bare man er god til at koncentrere sig. Men så kan man også gøre det. At nu har jeg den her øjenskygge her. Ja. Der er lige mistet en farve, men med den papir, jeg klodser med. Den er der. Der burde der rigtig være sådan en lyse blå en. Men det gør nok heller ikke så meget. Så kan man tage, nu har jeg jo valgt det brune look i det hvide look også, så jeg tager sådan en hvid her med en blanding af en lys og brun. Det er, hvis I kan se, så er det den der og den der, ikke også? Så ja, den tager jeg sådan over her. Så bliver det sådan et i et, ikke? Men man kan stadig se på afstand, at det lyser herinde. Ja. Og det gør jeg så også på det andet øje. Og der skal man sådan... Ej, for helvede, mine bukser, mand. Er du okay? Og der skal man sådan set starte med over fra den mørke af, og så hen til lys igen, fordi ellers så bliver det bare for lyst i lyst, ikke? Så man kan se, sådan kommer det sådan til at se ud. Ja. Så, ja. Så kan vi forsøge med jeres. Det bliver nok meget kønnere og nyt, fordi det er bare sådan noget hurtigt noget. Men det er nemt, men hurtigt og effektivt og pænt. Ja, en anden dag, så vil jeg have fjernet når jeg ikke synes skud. Jeg kan med ikke engang sige det. Så næste gang, så bliver det nok meget, meget kønnere. Ja. Ha' det godt derude, folkens. Se. See ya.